Der går over. Det er sgu da rigtig og koldt. Kunne du se, det var hende? Ja. Det er koldt. Det er min gamle. Sobrang lamig sa Denmark. Ligesom i Fusa. Nej, vi er slet ikke koldt i dag, som vi har været de andre dage. Det er 0 grader, mand. Overhovedet ikke koldt. Pas po ka. Glad. May bonnet kami. Hello everyone. Buti pa kayo dyan. Mainit. Dito malamig. Para kami nasa prison. Diyan naman sa Pilipinas, sobrang init. Dito, sobrang naman lamig. Na-over na ang lamig. Ngunit kasi malamig din sa ulo. Mag-ano kami. Bibili. Mga tao dito hindi nagtrabaho ngayon kasi walang bus. Yung mga nagbabas, walang sasakyan. Bawal daw ngayon labas-labas na masyado. Wow, walang nalabas sa tao, mga sasakyan. May nagbabike pa rin, pero mayroon pa rin pa isa-isa. Anyo. Namumuti ang Denmark. Sobrang kasi lamig. Kami guantes. Hindi kami lagay ng ano, ban, nakaputs pa. Nakaputs, kaya ayaw. Dito na kami, ito na. Lapit kami sa dagat, tingnan nyo. Dagat. Yan ang mga yati. Yati ng mga yayami. Kasi they have building din na. They have nasisipin kami pag summer dito, maraming tao. Lalakad sa dagat, nakaupo sa dagat. Hindi pa ako makakaligo dito sa dagat. Panoodin ninyo, parang nandito na rin kayo. Dito tinatayuan ng karnabal. Ito. Basta nagko-concert sila dyan. Playground. Panoodin ninyo, parang nakita nyo, parang nandito na rin kayo. Basta kulay blue. Yeah, dito lang sa tao. Dito mga pangmayaman dito, mga mayayaman na nakatira dyan. Mga mansion talaga. Yun ako na makikita nyo. Laki. Laki, di ba? Basta malapit sa dagat, mahal. Hello everyone! Dito kami sa dagat. May dagat tapos may jungle din. Tingnan mo, may snow pa. Tingnan po ninyo mga mamshi. Ang ano ay snow sa ilalim ng kahon.
driving ulit. Pag may time. Hindi pa rin natutunaw ang snow, malamig pa. Pag nag-iinit ng 1 linggo, tunaw ito. Hindi pa natutunaw. Driving. Malalaki ang kahoy din. Parang mga nara. Mas ka, Rohit? Vi går ud, Nordsminde. Yeah, okay. Stranden, vi ser. We always driving here. So weekend, nagda-drive kami. Oh, mga tuwid. Maganda dito maglakad po sa sa jungle kasi walang damo. Aligret eh. Di haing nga ukot una. Tukan ka kamigim. Tukan na kamigim no di bili ba? Adi planta na. Adi kama ba? Tror bare, de kommer. Oh. Tukan kamigim. Oh. Nasa forest. Ano, Diskabana. Paano tes pong digad eh? Oh, dan na. Digad daig nung di-istyola ha. Sa di-istuwa, grill na namin. May grill. Ja. Maganda dito. Jungle. Maganda dito sa Denmark. Kasi tahimik. Adigrat eh. Stilaw uli ha. Diig nung dilo na pengen. Diig nung di siya. Yahaing ris iusat. Diig nung di pala na madahi. Dili may dudoy ato ay dumblan na. Di problema. Adarat eh. Ja. Usmin. Pinapuntahan namin. Malalaki ang kahoy. Dadaanan natin yung museum. Yung museum na yan ay nag-aaral ako dito ay pwede kami pumunta dyan libre. Mga museum. Diyan mo makikita det er også museum, det er Moskov, ja. Ja, det er også museum. New museum. Herude kommer Tina og en strenge hele tiden. Hvorfor? De har vist frikort herude. Så de går meget op med de udstillinger, der er derinde. Der var engang noget med Romeriet. Det ville jeg dele med gerne have set for mange år siden. Det var før du rejste over, før corona. Før covid. Og den kom jo aldrig derud, også to. Også dyr, der kom ind. Jeg vil gerne have set det. Jeg tror hvornår det går her bag det? Nej, men når der er udstillinger og sådan, så tager de tit herud. De har frikort herude til Latina her, vist. Ja. Det skulle aldrig være sådan. Dapat na so mahinsbante po di ang biliga aplewa li sa mo aplewa di gat ton lewa sa de. Er det greit det? Jo. Det er fint. Hva? Ja, fandme. Ikke ligesom det andet. Det andre det er ligesom bare nogle de forældre de lever. Jeg tror det er også kommer til museet. Jeg ved faktisk ikke, hvad det koster. Jeg er aldrig interesseret for at komme herud. Jeg vil bare gerne se det der dengang med Rome med dem peger. Nej, dengang jeg har gået i skole, jeg sagde det der i skole, det er gratis. Bare for det, jeg tror det er læge, det er down. Jeg siger, okay, we go to. Vi går til, hvad har jeg, det blomster. Ja, hvad fanden er det hedder? Botanisk have. Ja, den er så. Museum, og så det.
Dinong de bor også her, Kat. Jeg kan da ikke huske det. Det er sgu nyt, det er en ikke set. Hold da ikke. Hold nok kæft. Men det har jeg ikke set før i hus. Det skal binde en design, så vi laver i Philippines. Ligesom den der hus, vi skal. Men helt ærligt, ved du hvad? Jeg vil bare gerne have et ligesom en plantation. Det behøver bare ikke være lige så stor, ligesom det vi har. Nej, kun design på tab, på tag, ikke ligesom. Nå. Du kan godt lave et design lidt bare være sort i tag. Danmark. Skulle der bare være et sort tag, og så enten grå eller hvide sten. Ligesom i Danmark. Ja. Jeg synes, det nye der, de har bygget derom, hvor vi gik tur. Dernede omkring, hvor Debris han arbejdede i det område. Det er flot. Nogle af de nye er jo Jeg kan godt lide. Hvor mange millioner det har brugt? Ja, jeg tror, det er de dyre. Også, det kan godt se, kigge, det er en subdivision, er det rigtigt? Det er smart, altså. Hvis du har, for eksempel, du drikker kaffe, du kan ikke sove om nat, du går dem bare kigge. Har Yumi egentlig sat tit til salg nu? Lang tid. Men jeg tror, ligesom hun sælger mig dyre, hun kun køber kun 0,5 million. Kun 500 dengang, men nu vil gerne sælge dobbelt så meget. 3 gange dobbelt. 4 gange. Men jeg ved ikke, hvis det er nogen, de køber. Det lukker helvede på den. Jeg forstår ikke, hvordan hun bare vasker med sæb. Jeg kan slet ikke, det er så ulækkert derinde, fordi der er så tæt. Og alle de blomster og planter, hun har. Har du set det, når jeg har? Så jeg altid putter vand og sæb. Ja, men vi har fandme heller ikke alle de blomster og planter inde i huset, som hun har. Nej, jeg vil ikke sådan. Ja, klamt, ja. Jeg vil ikke sådan det på det. Jeg vil gerne kun sådan. Jeg vil ikke mange blomster. Det kan man ikke styre. Nej, men det er da fugtigt og ulækkert, så. Ja. Det er min tante, jeg har sagt til dig hele pull up sidste gang med Jamen, prøv at se derom, hvor det bare vi gik til hende der. Jeg har der sagt til dig alle mulige, så jeg bliver bare sur på jeg hende. synes også, det var klamt derhen ved hende, der lavede det der med ryg. Hvor Matteo var med hende. Prøv at tænke på alle de planter, der var der. Så jeg har sagt, jeg er meget sur til min tante dengang. Jeg siger bare, du laver sådan. Mange blomster, mange. Så hele hvordan det her. Så kan det ikke rent. Det er med. Det duer ikke. Det har lavet ligesom bare igen. Har du set det? Det er nok meget bedre, det er sådan, det skal være. Det skal bare sådan, det på det så myg. Ja, jamen, prøv at tænke på det. Hvis du har mange blomster, det er mange myg. De der sidder og siger, hende der, hvor vi var henne med ryggen, hende der lavede det der, men de satte det plaster på mig og Matteo. Prøv at tænke på alle de blomster, hun havde. Der om i den her, det er ikke til at leve. Og det stiller også sådan. Du ser, det gamle i slanger det hen. Og det stiller. Hvor fanden er hun dem hen? Alle de planter, hvor har stiller dem hen? Foran også, det andet se, det er på det, jeg tror. Jo, jeg kan huske om mod køkkenet. Nej, bagved. jeg tror, hun der er var planter. også på siden. Og det er på det, hun er bange for, at det er nogen, der går ind. Hun har ikke den der, det metal på hendes vindue. Jeg har sagt til hende, du skal se på den der, det er. Hvordan? Og meron kabayo. Hest. Marami dito. Nasa ano kami. Bundok, parang bundok. Hun vinker. Ja, det er fordi, jeg tror, vi tager hensyn og kører helt derude. Og kører stille. Saksa rin. Ja, så plejer de helt til at... Det er nogen, der interesserer sig der. Jeg skal kigge, hvad er det? Så jeg bare sagt til Jeffrey, jeg vil gerne ligesom design sådan. Jeg binder i Danmark. Det er bare tag, jeg vil gerne have tag. Jeg håber, at du kan få fat i den, når du kommer over. Jo, han bor uden for plantation på det. Jeg har sagt til ham. Var hans datter flyttet til Manila? Nej, efter sommerferie. Hendes kone, det går hvad er det? I april, hun sagt sådan, de syger visa. Nej, Jeffrey, han er meget sød. Han er altid... Søger de visa? Hvorhen til? Australien, hendes søster, hun har det, altså hun vil gerne
saktihin niya siya. Dupa sa Mindata sa do Hinsbang. Pa sa Hinsbang. Hvem? Det er hendes søster. Så han siger, i stedet for at du passer det andet hus, så du hjælper mig, så bagefter jeg finder job til dig. Jeg tror, hun finder ligesom papir. I Australien, det er nemt, tror jeg. Det er ligesom... Jamen skal Debris kone til Australien? Ja. Også Debris? Nej, jeg tror, jeg har også sagt til Jeffrey, du skal give mig hende, så bagefter Nå, de er ikke engang gift? Jeg har sagt til hende, du vil bare, hun siger, du er witness, som vil gerne det dig. Så jeg har sagt til Jeffrey, du skal give. Jeg siger, nej, hun vil ikke skille mig. Jeg siger, for helvede dig, hvis de har, hun finder en, det andre, de har mere penge om dig, så væk med dig. Jeg siger, det er rigtigt. Jeg ved ikke, hvis hun har givet mig. Men det er hans kone, der rejser til Australien, Ja. prøver at gøre det. Men tager hun, Hun er meget dyr. Ja, jamen, så bliver Dulling, hun bliver i Filippinerne. Eller skal hun Ja, med? hun har gået hjem, det er hendes mor og far. Ej, mor. I Manila. Ja. Hvor lang tid skal hans kone være i Australien? Det ved jeg ikke. Er det bare ferie, eller skal hun over arbejde? Arbejde. Hun arbejder bare til hendes søster, så bagefter hun syger på papir til hende, så hun kan godt blive det. Så jeg sagde også til Jeffrey, hvis du din kone hun på papir, den bare, så kan godt invitere dig, og så bagefter du arbejder. Hvor fanden bliver de så ikke gift? Så du arbejder den bare. Jamen, hvorfor bliver de så ikke gift? De siger, det ikke laver papir, jeg ved ikke. Du bliver godt svært på papir. Laver der, og laver det andet. Hvor er de tvivl om? Hver gang du har tøj, så jeg giver til ham, når det ikke passer med det. Det er ikke nogen, det passer den tøj mere. Jeg giver Jeffrey. Han er meget glad. Hej pappa, hun er med ud, det er meget ny. Så du ved godt, i Danmark så det. De kan ikke lide mere, så hun er med væk. Dito na kami sa bundok, kabundukan. Ulflan. Sa bundok. Ulflan. Panoodin po ninyo para natin kayo nandito pag pinanood ninyo ang Roy. Mga kakahoy yan, parang patay ang mga kahoy dito pero buhay yan. O parang nasibol na. Panibagong buhay kung sa tao. Maganda nga dito kasi nagbabago ang mga dahon kasi taon-taon pag nag-winter naman natatanggal, nalalagas lahat. Pagkatapos na ng winter, green na sila, maganda tingnan. Ui, med en helårsplads, der er ret mange. Hva? Det er en kamp. Jo. Og det hele og Helårsplads. det hele og det Det står. tror jeg. Ja, det er det. Det har nogen der og kasi det har dit. Det er nogle pensionister to jeg. Ja. Hey, bis vi hey Korea. Ja. Hvis vi har campingbås, så vi kan godt komme her, så det er på. Ja, men det er jo dyrt at ligge på de pladser her i Østjylland i forhold til Hirtshals. Er det rigtigt? De der helårspladser, den over i Æbeltoft. Baka stamme over. Den i Æbeltoft, der koster en helårsplads 20.000. Plus el og vand. 20.000 om år 20.000 for en helårsplads, men så er den også åben hele året. på Hirtshals har jo kun åbent fra påske og frem til uge 42. Så Frem til det- efterårsferien. så det slapper af. Hvad hedder hun navn? Hvad hedder navn? Ja, Rikke og Thor. Ja. Ja. Jeg tror det er den her, de vil gerne have, de holder om vinter, så det ikke.
Nu har jeg ikke kunne komme op her i januar på grund af vejret. Sa dagat na po kami. Men jeg skal op til Rikke og Thor her, regner med om måneden. Ganito So, may ano din, isno sa dagat. Mayroon sila, nalakad sila sa dagat. Tingnan ninyo mga mamsi, may mga tao nalakad. Hindi masyadong makita. Ayan. 4 na lalaki naglalakad. Mahaba-haba yung ating video. Ano po yan, summer house. Dito sila pag summer, tapos may bahay sila kung saan. Sa taon. Bawal, pag summer house na agad yan, ay bawal tumira pag pag winter. Pag summer lang. Natigray, hila o di mo manig po. Nej, det må man ikke. Hindi pwedeng tumira ng all year. Kalahating taon lang. Yes, kakika po internet mo din si Uy Unfa. Kabigan na sikat. Se hvad? Po internet dili sa mahus. Adig di siya. Bis di sama hos di mga imbul. Sama. Det er der jo nogle steder. Ang benta, di pa didig nung menis ka sa kama, di ba imbul. Det siger de jo, der er nogle steder inde på. Mahaba-habang video natin mga mamshi. Kasi panoodin ninyo. Pinupuntahan namin palagi dito. Palagi kami dito nagda-drive pag kami may time. Tinatawag naman niya ng corn. Summer. May mga corn dyan o mais. Ang ginagawa ko, ninanakaw ko yung iba. Nakuha kami ng yun daw yung mais na yung pagkain ng ng kabayo. Pero masarap din naman pag inihaw. Ang ginagawa ko, nilalagay ko sa oven. Nangunguha kami. Sarap, libre na. Hindi ka dito makalibre pag hindi ka nagnakaw. Kasi we can egg pugates bis we egg istol. Mais. Åh, Jeg tror det er egg kun ast. Er det ret? det ved jeg ikke, om Det er der der. er også så lange fingre. Selvfølgelig kat. Men det er jo nu, hvor Henrik Petersen er syg, kan man jo godt stjæle hans. Nobilia siger nok ikke noget til. Nej, det er heller ikke. Det er også dem til heste, er det ikke, de har? Ja. De har også til heste, når man når du griller, det smager godt. Er det ikke rigtig mahal? Diyan, maganda man. Andyan ang mga boat nila. Dito kami nakain ng ice cream pag summer. Nag-drive kami. Pag may event, pag mag-event, ayan, malaking malaking pwedeng magrenta na pag mag-event. May birthday, wedding, kasi may hotel din, ayan ang kabila pag yung may mag-event, matutulog, mag-overnight dyan. No, sa Ricky, di hagot si bis di halo, di adis tiya monta di hola free sa di hagot si po sa sala di great.
Jo, men de skal også forberede campingpladsen, og det gør de nok der i februar og marts måned, til den åbner. Men ellers så har de jo bare ferie. Ja, det er dejligt. Ved Masa nogen- i hotel, det er også sådan den der vi bor. B&B, men det ved jeg ikke helt. Det var blevet, de lavede om deroppe. Der var kommet nye ejere på. Tapos may ano dito dagat na ano pag naligo ay naked. Naked sila. Adi correct ito din dapat. Ja, nå, det kan du godt huske. Doon papunta doon. Pag maligo sila naked. Nakita sila ng mga yung kanilang mga boto na malalaki, maliliit. Så. Mga totoy nilang maliliit, palalaki, o may bulbul at wala. Look at the repareha, di ko. So we go back. Bye-bye mga mamshi. Ano na tayo kasi mahaba-haba na yung ang manonood nito ay yung may wifi. Pag ano ubos ang inyong load.